Hej og velkommen til. Jeg vil her gennemgå de indgangsvinkler, man har, når man skal oprette sin e-mail-kampagne. Jeg går i menuen, opretter en ny kampagne. Jeg vælger min liste. Jeg navngiver kampagnen. Jeg siger min kampagne. Jeg skal lige have fingrene rigtigt på tasterne her. Se. Så har jeg 3-4 muligheder her. Jeg kan vælge at bygge min kampagne ud fra nogle templates. Jeg kan vælge at bygge den ud fra nogle temaer med designs, mine tidligere kampagner, eller starte fra blank. Jeg vælger her at tage udgangspunkt i et af de templates, og templates det er i virkeligheden blot skabeloner. Det vil sige, at jeg vælger måske, lad os sige, denne skabelon. Det vil sige, det er tekst, og så to artikler med billeder og tekst, og billeder og tekst. Så man behøver altså ikke hver eneste gang at lave en blank kampagne, og så opbygge selve skabelonen til. Man vælger bare en af de standard skabeloner, der ligger. Og så har vi den her med billede og tekst og knap og to artikler her. Og så kan man egentlig bare skrive sine egne overskrifter og så videre. Jeg hopper lige tilbage igen. Vælger en liste, skriver kampagne. Så kan jeg vælge previous campaigns. Her kan jeg vælge blandt mine tidligere kampagner. Igen kan jeg vælge, om det skal være template, om det bare skal være skabelonen, eller om jeg vil vælge hele kampagnen med indhold. Jeg prøver at vælge kampagnen her med indhold. Der er rigtig mange, der benytter sig af at sige copy campaign. Det er også en rigtig god idé. Jeg går ind og vælger en header. Og jeg går ind og vælger en footer. Og så er jeg ellers kørende igen. Jeg behøves ikke at bygge selve indholdet fra bunden. Jeg hopper igen tilbage til Create Campaign. Jeg navngiver igen. Så har vi temaer med design. Lige nu har vi et enkelt tema. Jeg skifter lige faneblad. Det er fra vores udviklingsmiljø. I kan se, at vi er klar med en lang række temaer, der kommer i næste opdatering. Når du ser videoen her, så er der nok allerede flere temaer, end du ser her, men der vil altid komme en række temaer, som man kan vælge imellem. Der er lidt standard opbygninger og forskellige farver. Der vil være juletemaer og Black Friday temaer osv. Men jeg vælger at sige, jamen jeg vælger temaet her. Og se, temaet jeg valgte her, det har så en bredere bredde end min standard header og min standard footer. Så bliver jeg spurgt, om jeg vil tilpasse min header og footer. Det vil jeg ikke. Jeg vil gerne lave en ny eventuelt. Men så kan I se, at jeg loader simpelthen et helt tema her. Så er det bare at få udskiftet billeder og tekst med mit eget. Og så tager man udgangspunkt i tema. Det var kort om, hvordan man kan tage udgangspunkt i forskellige ting, når man laver sin kampagne.